Er det aften eller morgen, eller hvad skal jeg sige? Hvad siger vi, aften eller morgen? God aften. Nå. Det er jo sådan klokken 2 om natten. Nej, det er ikke. Det er det sgu. Det er morgen. Ja, okay. Klokken er 2 om natten. Og prøv at høre her. Det sidder jeg så lavet klokken 2 om natten. Nå. Men slet ikke det, jeg skulle handle om. Det var en lille update om en server, mig og en af mine venner Frederik, og så en af mine andre venner Oliver. Måske nok lige for at køre Oliver, han donerer lige pt. Måske en 50 eller sådan om måneden til den. Fuck, det er noget dumt, det gør. Eller hvad? Hvad sker der? Det stinker. Gør du bare noget med at sidde og skide? Den video kommer nok til at blive lidt længere end andet. Men ikke for nok en server, for dem bliver så sponsoreret her, eller hostet ham her. Kan du sige hej til kameraet? Nej. Mor, du har dræbt mine fingre. Den er snatten. Så stopper du på kroppen altid. Nej, jeg laver en server sammen med Frederik. Og dem, der så hostede ham her. Really? Nej. Har du et link eller sådan noget? Not right now. Not right now. Men I må også lige skrive noget i kommentarfeltet. Også i min sidste video, så sagde jeg det også. Men skriv noget, hvis I vil have en server fra ham. Fordi han vil rigtig gerne hoste server. Lege server. Ja, lege så. Han vil rigtig gerne lege. Han vil rigtig gerne lege, hvis I forstår sådan en billede en. Nej. What the Nå, nej, jeg tror ikke, det var lige nej. Har du slettet de der andre billeder der? Hvad? Schweiz. Ja. Okay. Nej, det er ikke noget. Hvad hedder det? Så kan I lege en server. Lege, så hoster han dem. Og så... What the fuck? Fuck, det så knæk mit lår. Jeg tror bare, vi skal stoppe. Ja. Jamen, vi ses i YouTube, for I må fandme have en god aften. Eller nok 4 måneder, eller sådan noget, jeg ser den her. Så I må have det godt, men der kommer nok en server op. IP'en er nu ikke lige helt, men det bliver nok en gang efter nytår, når jeg får arbejde. Ej, gå nu væk med det pis der. Og så får vi igen, det bliver hostet ham her. Men selvfølgelig, vi betaler for det. Og skriv et link. Giv et kommentar, hvis I gerne vil have en. Så kan jeg godt skaffe det. Så kan jeg godt sådan en lille. Okay, så kan jeg lige skaffe sådan en. Men nu er det smooth, jeg skal se en video. Så der kommer nok en... fuck mig. Der kommer nok en video med det her en gang efter nytår, hvis vi får en server, så skal jeg nok lige få den lagt i i beskrivelsen. Og der kommer på det pis der. Ja, det er derfor, du skal slå. Jamen vi ses, der kommer på det pis, og det kan I ikke se så. Men vi ses. I må fandme have det godt, indtil vi ses igen.